Det var da vildt, vildt, vildt. Godmorgen. Wow, så er vi sgu på ferie. Let's start this. Velkommen til den her vlog. Det her, det er vores anden hele dag, og det er den første hele dag, jeg filmer til jer. Vi er stået for sent op til at kunne nå morgenmaden. Og vi fik heller ikke morgenmad i går, så det går rigtig godt. Jeg er blevet et på mine ben. Kan man se det? Det er så vildt. Vi har all inclusive. Nu har jeg været på nogle forskellige all inclusive hoteller, og det er det nok det dårligste, jeg nogensinde har været på. Hvis man vil have en sodavand, man får det i et shotglas. Og iskaffe er ikke inkluderet. Der plejer også at være nogle snacks hele døgnet rundt. Det er der heller ikke. Og aftensmaden, det har været nogenlunde det samme begge gange. Så i dag har vi en plan med livet. Vi skal ind til noget, der hedder Old Market, som er et eller andet sted, hvor der bare er en masse. Man kan købe en masse gejl. Vi tager først en senere på dagen, så bliver vi derinde og spiser aftensmad og hygger. Fordi så prøver vi lige at få noget andet med. Og en anden ting, det er, at vi skal ind og se, om der er en tatovør derinde, fordi jeg skal jo have en tatovering på den her ferie også. Det er sådan blevet en ting, det får jeg lidt hver gang. Men nu vil jeg stoppe med at snakke. Og så vil vi komme afsted. Lad os gå ned til poolen og få noget sol. Det skal vi også, vi har slet ikke fået noget sol endnu. Så er vi dem, der er gået. Lige og aldeles nu. Hold da op, du sådan ligger op til det musik, vi skal høre derude. Det her, det er noget helt andet, end da vi var i Sunny Beach. Der var der jo totalt rift om de der liggestole her. Der er så få mennesker, der overhovedet ligger ved poolen. Hvor går vi hen? Prøv at høre klaveret spille. Lige til at vågne på. Det var løgn, hvor rart det var. Se lige palmer. Vi er kommet til fest. Morgendans. Cookies til morgenmad, fordi vi ikke nåede morgenmaden. Jeg har allerede været i vandet 20 gange, tror jeg. Det er så varmt. Jeg koger. Hun ligger sgu da godt der. Hvor er hun blevet af? Hvad er det? Hun er bare gået, mens jeg lå her. Imens hun er væk, så kan jeg lige fortælle, at jeg lige nu hører den podcast, som Mathias Bak har lavet, som hedder Hjælp, jeg er homo. Og den er faktisk meget god og meget hyggelig, og han er god til at være podcastvært. Anbefaling herfra. Og hvor er værtet? Jeg har lige været på værelset, fordi at jeg troede lige hurtigt, at jeg var blødt igennem. Så jeg fundet ud af, at det bare var chokolade på mit håndklæde. Og jeg kan overhovedet ikke engang se, om jeg filmer mig selv. Kan vi have en Fanta? Nå ja, skal jeg lige gå op og hente din? Nu henter jeg en Fanta til os. Au, det her brænder helt vildt meget. Tak. Så er der mad. Jeg kan ikke vente. Vi har sgu taget plads i skyggen, og så er vi derinde og hente en lille cola. Og nu venter vi på, at vi må gå ind i buffeten, fordi den åbner om hvad? Nu? Nu? Den er åben nu. Det er 0-0. Så nu går vi ind. Så er der morgenmad, og det er nogenlunde det samme, som der er hver dag. Udover at der er en eller anden form for burger i dag, som ser ret sjov ud. Det ligner syltetøj. Hvis man kender mig og har fulgt med i mit ferieliv, så ved man, at hver gang der er suppe til rådighed, så skal jeg have det. Fordi jeg er en suppe, og nu vil jeg lige smage den. Den er god. Jeg har fået en trøje på, fordi det blev jeg bedt om. Man måtte ikke gå rundt ind i buffeten med en bikini på. Altså, jeg havde shorts på, men jeg skulle åbenbart have noget på heroppe også. Så jeg måtte lige op på værelset. Og nu skal jeg have mig en kæmpe tog. Lad os se, hvor langt du er. Ja, vi ser, hvor langt jeg kan. Godt, det var lige det, jeg havde troet. Det er koldt. Nu skal jeg snart ind og have en lille dessert. Der er jo sjove kager, og jeg kan faktisk godt lide. Jeg er ikke kredsen. Ja. Det er jeg nemlig ikke. Prøv at se en spændende tallerken. Især det her. Det ligner, der er hår på noget af det. Ja, den her. Der er hår på den her kage. Så nu er der taste test. Er vi klar? Vi starter med den med hår. Ej. Hvad er det her? Har du en idé om, hvad det er? Det kan jeg virkelig ikke lide. Okay, så tager vi blæver. Det kan du 100% godt lide. Jeg ved det bare. Bedre. Det er bare sådan et bud, ikke? Den her, den ser ret god. Det er bare sådan rouladeagtigt. Det kan jeg lide. Mmm. Nu prøver vi den her store fætter. Wow. Jeg tror, det er deres svar på en tiramisu. Ja. Men jeg kan bedst lide rouladekagerne. Gælder jeg dem. De er gode. Hvor er det for kagerne? Skal det lige skylles ned en gang? Det er helt tørt. Vi har fået den absolut bedste drik, man kan få. Og det er simpelthen en kaffe. Ja tak. Og jeg synes faktisk, deres kaffe er okay. Hvert har sin egen cookies med herhen. Hun er ikke så vild med kagerne, der er i buffeten. Dejligt. Ja. Nu skal hun ind og tømme ryggen, og jeg går hen til poolen, fordi vi skal i. Der er simpelthen så varmt, 32 grader, og man må ikke brokke sig, det er vigtigt at sige. Nu sidder jeg i poolbaren, som foregår nede i vandet. Altså, man sidder vidderligt på stol i vandet, det kan jeg lide. Og der er ikke nogen på arbejde i den her bar. Her kan I så lige få lov at se, hvordan den her bar ser ud. Der står sodavand inde i et lille køleskab, som de bare hælder op. Deroppe bagved står der, hvis man vil have en lille drinkagtig. Så har de lige nogle forskellige sager til det også. Så er de sgu kommet på arbejde. To kopper Fanta. Så. Skål. Skål.
Min er i sigte. Jeps, jeps, jeps. Tak for det. Jeg synes, de her de er ikke lige så klamme. Det er ligesom glasene herude er bedre. Ja. Sodavand har også brugt. Ja, glasene. Der er noget lidt galt. Nogle af glasene på det her hotel lugter af sved. Og vi tror også, de bruger deres egne isterninger. Og der er ikke brug til sodavand. Nej. Så er vi sgu kommet på liggestolen igen. Der er meget vild musik ved den her pool generelt. Og så er det sådan her, klokken måske 17, der slukker de for alt musik, så der skulle siges da. Så er vi kommet tilbage på værelset efter en dejlig dag ved poolen, og vi har det ene problem, at vi ikke har fået nyt toiletpapir. Så vi har ingen anden toiletpapir. Ja, det er skrald. Oh ja, det dør jo. Ja, måske bare 2 nye kaffekopper. Det har slet ikke været her. Hallo? Okay, 2 new of these. Okay. Then we're good. Det er tydeligt, at de ikke vasker gulvet her, fordi det der kaffe, jeg spilte første dag. Ja. Nå, skal I lige se, hvor meget sol jeg har fået? Det synes jeg gerne, I vil se. Efter vores anden dag ser det sådan her ud. Ej, det er så tydeligt. Du har fået meget. Ej. Jeg troede slet ikke, jeg havde fået noget. Ej, du har fået masser. Hvad så? Ej, det er kaffe. Det er det. Thank you. Det er simpelthen den måde, de vasker for mig på. Hvad gjorde han? Hvad gjorde han? Vi har lige fundet ud af, hvordan de vasker glas op her. Det de gør, det er, at de skyller dem, og det er det. Ud på vores eget toilet. På vores eget toilet i deres eget klamme vand, som ikke er klamt, men vi kan jo ikke rigtig tåle det. Så det er derfor, de stinker. Ja. Ulækkert. Nej, ja. Fy. Ej, de her myggestik, de klør. Nå, men nu går jeg i bad, og så skal jeg have gjort mig lidt charmerende i dag. Nå. Mm. Så har jeg været i bad. Nu vil jeg sidde herude på altanen og gøre mig klar, imens værtehunden er inde og i bad. Selvom jeg er virkelig dårlig til at bruge ansigtscreme i min hverdag, er jeg altid ret god til det, når jeg er på ferie, fordi at jeg føler, at det holder bedre på farven for det første. Og så er det også bare sådan dejligt køligt. Og især den her fra Woods, den er så god. Og så har jeg simpelthen taget min flotte grønne kjole på, som jeg købte dengang min mor var på besøg hos mig i København. Det kan vi lide, det kan vi lide. En ting, der er helt sikkert, det er, at vi i hvert fald skal spise aftensmad et andet sted end på hotellet i dag. Vi er ikke så glade for maden. Det synes vi lige, man skal have i minde, hvis man gerne vil bestille det her hotel, som forresten hedder Coral Hills Resort. Så fik jeg også den med. I står på det der galender, så jeg er lidt bange for, at I falder ned, men jeg håber sgu, I bliver, hvor I er. Ja. Skål. Vi løb der på mælk. Så var hun sgu herude. Du må være her. Du er allerede på make-up'en. Jeg er travlt, fordi Nat hun er en lynbørge om at gøre sig klar. Og det er jeg ikke. Det er men fordi, jeg er sådan en. Du kan lige at gøre dig klar, og så hygge du. Ja, præcis. Ja. Jeg vil gerne have det sådan overstået-agtigt, og så kan jeg hygge mig. Det er altså kaffe. Ja. Coffee time. Cheers. Cheers on coffee. Conversations. Jeg er blevet klar til at gå. Nu se, nu er det mig, der sidder og venter her i sidste ende. Hvad synes du om sådan spændende? Cute, jeg tror, at det her, det bliver... Det kan vi sagtens. Der er 30 grader næsten hele natten. Intet bliver for koldt her. Okay. Som næsten aldrig viser sig. Jeg elsker Pil så meget. Pil, hvis du ser det her, I love you. Ah, troede man, hun gjorde. Vi er kommet i taxa, og det er sådan en ret stor vogn. Det er en minibus, der er en milliard sæder heromme. Der er virkelig mørkt herinde, men altså, vi er på vej nu. Der er flot. Ja, det er første gang, vi er ude af vores hotel, siden vi kom. Hyggeligt! Ja, vi er kommet frem, og der er virkelig hyggeligt. Jeg er i chok. Se lige. Ej, det er så hyggeligt. Wow. Her er der bare butikker på række. Ja, skal vi lige kigge? Ja. Var det den, du skulle have? Det er den, jeg har let efter. Skal du have den? Ja, tak. Hvis nogen har fulgt med på vores ferievlogs, så skal Berthe jo altid have en magnet. Og nu er hun allerede på fuld udkig efter en, og der er sat med der mange. Den er ret flot. Ja, den er vildt flot. Så hun skulle på magnetjagt igen. Jeg stopper alle steder, hvor der er magneter. Der er jo mange. De er søde. Ej, se de her, den er også sød. Så går vi her lige så stille og kigger rundt, og så lige pludselig sidder der fandme en ægte kamel midt i det hele. Vi har været rundt og kigget lidt på nogle butikker, vi har ikke rigtig lige fundet noget endnu, vi vil have. Men... Ej. Nu er der kamel. Den er ægte. Den er virkelig høj. Cute. Smus. Nå, men vi har været rundt og kigge på butikker, og har ikke lige fundet noget endnu. Vi kan godt lige kigge deroppe. Ja, ikke? Jo. Er det ikke noget hyggeligt? Nu kigger vi lige. Der er et bjerg, man kan spise på. Tror du bare, man kan gå derop? Ja, det tror jeg. Prøv lige at se, hvad vi kommer op til. Ej. Wow. Så står hun rigtig der og kigger. Altså, hold da op. Hvor er det flot. Det er jo vildt. Wow, så flot. Så pænt. Jeg tror bare lige, vi starter med en lille kop kaffe der sted, fordi de har ikke rigtig noget mad. Nej, meget flot. Har du smagt den? Ja, den er god. Er den god? Jeg laver en taste-test nu. Rigtig god. God bønne. Ej, den er virkelig god faktisk. Den smager dejligt. Og en lille vand, som overhovedet ikke er i nærheden af at være kold. Det er vigtigt at drikke vand. Ja. Hygge. Au. Så har vi lige aftalt, at vi tager hen på en restaurant bagefter, der hedder Andrea, var det den hed? Ja. Som ligger lige herovre.
Vi har siddet her noget tid og fået drukket vores kaffe, og vi var ekstremt tilfredse. Det har virkelig været hyggeligt at sidde her. Woo! Fuck, jeg er god til at knipse lige nu. Prøv her. Hvilket talent der er. Så er vi sgu kommet til Andrea Restaurant og Café. Det ser sådan her ud, og der er en lille rooftop. Andrea! Hallo. I'm good. Så skal jeg lige love for, at vi har fået os et view. Prøv at kigge bag det. Der er en moské. Det er virkelig pænt. Nej, var det en video? Jamen, jeg er sgu på ferie. Er du med? Ja, nu føles det altså rigtigt. Prøv at kigge. Ja, så godt. Er det ligesom vi plejer. Ja, så godt vi tog herhen. Ja, virkelig. Jeg tror godt, at vi kan sige, at det hotel, vi bor på, kan vi ikke anbefale. Er det ikke der, vi er? Jo. Det er et hyggeligt poolområde, og det er et flot hotel, men jeg tænker, der er meget andet, der er bedre her. Ja. Men prøv at høre, det er det billige, der er det gode for. Ja, det er rigtigt. Det er svært, hvad man lige skal have. Ja. Ej, man kan få en rejecocktail. Ej, lækkert. Fried mozzarella sticks. Chicken wings with barbecue. Jeg vil have nogle starters også. Ja, det vil jeg gerne. Garlic bread with butter and oregano. Det vil jeg vide, hvad det koster. Ingen gang 5 kroner for et hvidløgsbrød. Vi tager simpelthen 5 forskellige forretter. Og så smager vi lidt af det hele. Det kan vi godt lide. Så ser vi, om vi er mere sultne, eller hvad gør vi med det? Noget af det der pasta ser så lidt spændende ud. Ja, jeg vil gerne have pasta bagefter, kan jeg mærke. Ja, nu smager jeg et brød. Så sådan her, det ligner lidt et rundstykke. Det smager meget godt. Det kunne være lækkert, hvis du havde noget. No, not yet. Thank you. Vi har fået vores drikkevarer, og det vi har bestilt, det er simpelthen en lille Fanta hver. Jamen, det er jo så lækkert. Så nu siger vi skål. Hold op, den er godt nok orange. Synes du ikke, den ser mere orange ud lidt? Jo, men der sodavand har mere farve, når man er i udlandet. Jeg ved ikke, hvorfor. Hvad sker der for det? Den er jo virkelig. Skål. Den er god. Ej, jeg kunne godt tænke mig sugerør. Det har den. Lige her. Ja. Ej. Vi har fået sugerør, og jeg kan lide, de er pakket ind. Ja, det kan jeg også godt. Det her, det er vores nye favoritsted, tror jeg. Ja. Nej, jeg tror, det er også det der. Alright. Chicken wing. Sorry, you it's okay, so yeah, it's okay. Thank you. Perfect. Alright. Vi har fået nogle af vores starters, og allerede nu ser det lækkert ud. Ja. Yeah. Det synes jeg. Ja. Yeah. Noget hvidløgsbrød, noget halløj og noget halløj herovre også. Hvad var det derovre? Det der, det var de der chicken. Åh, oh, ja. Mmm, det er rigtig garlic. Jeg elsker garlic. Okay, jeg smager lige den her. Det her, det er mozzarella sticks. Mmm, barbecue, det betyder. Mmm, den er også god. Lækkert. Og så prøver jeg lige en chicken wing. Mmm, de smager godt. Mmm. Ikke? Lækkert. Wow. Oh, hold da op, de holder ikke igen med dressingen her. Ej. Nej, det skal jeg love for. Der er sådan dressing på. Det ligner, der er syltetøj på toppen. Godt. Thank you. Sådan her ser en rejecocktail ud i Egypten. Der er én reje på. Vi smager på det med en ske simpelthen. Der er flere rejer på toppen. Der er godt nok dressing på drengen. Ja, det er sgu da rigtigt. De ligger under dressingen. Man kan bare ikke se det. Den er god, jeg elsker. Mm. Vi har fået forretter, og jeg synes, det var lækkert. Yeah. Nu har vi lige bestilt en hovedret hver, og det er en pastaret, og vi er meget spændte, fordi at det er vi bare. Det er altså ikke tit, man lige har sådan en baggrund her på en video. Nej, det er faktisk rigtigt. Det var en status. Vi venter på pastaret. Mums. Yes, please. Mums. Skal lige se. Okay, det ser meget lækkert ud. Lækkert, og så er der bare en masse fløde og sovs, og det er lige, som vi kan lide det. Det er alle 33 kroner her. Mmm. Der er blevet pastaen lidt. Det kan jeg også lide. Den er al dente. Ja. Godkendt. Ja. Vi har fået at vide, at der skulle ligge en tatovør et sted herinde bagved. Så nu prøver vi lige at gå hen og finde det og se, om vi kan bestille en tid. Men pænt. Vi har lige betalt for vores mad, og jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende. Vi har givet 89,5 per mand for alt, hvad vi har fået. Det er jo sindssygt. Nu er vi simpelthen havnet inde i en smykkebutik, fordi at vi kigger på ringen. Og jeg har fundet to, jeg synes er virkelig flotte. Den ene er den her, jeg synes den er så sej. Så er der sådan en her med et håndtryk. De har virkelig, der er virkelig, altså han fisker også bare frem på kig. Så er vi sgu i gang. Han har poser fyldt med ringen. Gå hen, hvis I kommer hen. Han er skidefød. Jeg har købt en ring. Se hvor flot. Gider den lige? Hallo? Der. Ej, jeg er så flot med farverne. Ej, hvor er det pænt her. Det er det, vi kunne se. Jeg får også lyst til at købe sådan en lampe, når man ser dem nu. Prøv lige se. Ej, ja, det gør man. De er så cute. Vi står lige inde i en rigtig souvenirbutik. Hun har fundet sin magnet herovre. Jeg har fundet en magnet, og jeg har set den flere steder. Jeg synes faktisk, den er ret flot. Og jeg står lidt med noget af et valg, fordi jeg vil lidt gerne have sådan en kortholder her, men Berta synes, at det er lidt bedseagtigt, og jeg kan sagtens se, hvad hun mener. Men jeg synes bare, at det kunne være lidt rart. Jeg sagde, at hvis nu hun havde en kæreste derhjemme, så havde det bare været en rigtig god kærestegave. Det har jeg ikke, så nu tager jeg den selv. Det sidste shopping for i dag, det er, at Berte, hun har købt to nye covers til hendes telefon. Et sort og et gul. To af de her for 100 kroner, hvilket er rigtig billigt. Nu har vi aftalt med vores lille taxachauffør fra hotellet, at han henter os om 20 minutter. Så nu er det hjem. Så
så er vi simpelthen sikkert tilbage på vores hotel. Der har været lidt problemer, fordi at vi ikke kunne finde vores taxamand. Og så er de jo bare blevet sygt nervøse her på hotellet og har kørt rundt efter os og let. Er det ikke sødt, det synes jeg? Det er jo cute. Det skulle de lige have et skulderklap for. Nu sidder vi lige i baren, fordi vi skal have et glas mælk med op på værelset, fordi at vi jo putter mælk i vores kaffe. Så vi tager sådan cirka 2 glas med op. Så nu er vi simpelthen back efter en dejlig, dejlig tur. Det må jeg sige. Det er virkelig hyggeligt. Så hyggeligt. Og nu vil jeg lige gå op lige om lidt og vise jer de ting, jeg har købt, fordi vi har også lige været i supermarkedet, inden vi tog hjem, hvor vi købte nogle snacks. Så det kommer nu. I kan se mig op i gåsen, næsten. En helt ny dejlig iskold vand. Så har jeg købt sådan nogle her chips, fordi jeg synes bare, de er så gode ud. Og så er det med pizzasmag, og hvem vil ikke have det? Lipton Iced Tea med hindbær. Har aldrig smagt før, glæder mig til at smage. Og en Schweppes, som er med granatæble, tror jeg. Et lille rør Mentos med colasmag. De her, som jeg elsker. Jeg synes, de smager gave. Jeg har købt 4 forskellige af den samme slags KitKat. Og jeg har fundet en med coffee. Så har jeg fundet en med hasselnød. Og jeg har fundet en med cookie. Og en med raspberry. Det er virkelig spændende. Den her, den er faktisk mest spændende på. Skal jeg lige prøve at smage den, mens vi er i gang? Ja. Vil du også være med her? Ja. 3, 2, 1. Det er underligt lidt. Jeg synes, det er lækkert. Vi laver i en af de andre vlogs en rigtig taste test. Nu siger vi tak for kaffe herfra, og så vil jeg afslutte vloggen, fordi nu skal der hygges uden jer. Sorry, men det er sådan der. Så håber jeg bare, at I har kunne lide at se med på den her vlog. Jeg føler faktisk, det er blevet en rigtig hyggelig vlog. Det har været en god dag i dag. Pisse hyggeligt ind i Old Market. Det kan vi godt anbefale, hvis I skal til Sharm el-Sheikh. Ja, 100% til derhen. Det var virkelig hyggeligt. Og hvis I er nået hertil, så gå ned og skriv Mentos. Cause it's very delicious. Bye. Bye. Yalla, bye.